Mogens, hvorfor var det, at USA likviderede general Qasem Soleimani? Jeg kan ikke finde ud af rationelt svar. Formentlig først og fremmest, fordi Trump skulle vise en eller anden form for styrke op til et valg. Men det er klart, det har svaret til at smide en dynamitstang ned i en krudttønde. Altså, der er ingen tvivl om, at den der general, han var en rigtig skidt knægt, der stod bag en hel masse terroraktioner og så videre internationalt. Men den dybere idé med så at likvidere ham og kalde millioner på gaden i Iran i protest, fordi han ikke bare var en general, men en politisk leder, det har jeg lige så lidt svar på, som Mogens har. Se med i Uffe og Mogens om verden.